Jeg tror, det bliver en kæmpe oplevelse. Det håber jeg i hvert fald, det gør. Jeg glæder mig. Hej, jeg hedder Lars. Jeg er oprindelig fra Frederikshavn, er lige flyttet til Skanderborg, og jeg skal i aften optræde med sangen 200 mil. Den handler om, at jeg sidder og spiller på et værtshus og møder hende der, den helt fantastisk dejlige pige, der brænder sig fast i min sjæl. Og så ved jeg udmærket godt, at lige om lidt, så skal jeg tage afsked med hende og køre hjem til Frederikshavn. Er det hele tiden, de ved at spille? Ja, det er en historie om en, jeg har mødt, og jeg er jo lige flyttet til Skanderborg på grund af den der kærlighed. Det bliver stort at stå på scenen og spille den her, fordi det er så personligt på en eller anden måde. Også at det er første gang, jeg skal optræde med et originalt nummer. Jeg plejer at spille cover-nummer, så for mig bliver det kæmpe, kæmpe stort at komme til at optræde med mit eget. Jeg håber, at folk tager imod sangen, fordi jeg sådan en ørehænger, så jeg tror, det er en, man kommer til at kunne gå og synge lidt med på. Det håber jeg i hvert fald.